Okay, vi har 5 øvelser. En, der hedder ulehop, en, der hedder frø med hop, en, der hedder strække tær, en, der hedder op og ned armbøjninger, en, der hedder skulderflies. Det er nogle, vi tager til daglig hernede. Ulehop står ned, hænderne omkring fødderne, hoppe hver gang. Ikke til folk med dårlige knæ. Hvis man har dårlige knæ, så kan man tage en almindelig squat i stedet for, som ser selvfølgelig sådan her ud. Næste øvelse hedder frø med hop. Ned omkring albuerne med knæene hver gang, og så hop skuldrene tilbage, når man hopper. Hver gang til folk med dårlig ryg kan man tage det, hvor man ikke strækker så meget ud i fødderne. Lige vise dem, hvor man ikke strækker så meget ud dertil, så man ikke får noget pres på ryggen. Næste øvelse hedder stræk i tær, hvor man ligger her og skal op hver gang og strække i tæerne. Nogle, når de starter med det her, får måske lidt ondt i nakken. Det er fordi min bruger også nogle muskler, som holder hovedet opad. For at nå så højt om som muligt. Hvis man er ufleksibel, hvis man er mand for eksempel, og stram haser, kommer man måske ikke så højt op. Så kommer man måske her omkring. Okay, hvis man tog om det, kan man også sætte hånden her, så man har noget at ramme, hvis man ikke kan komme så højt op. Næste øvelse hedder op og ned armbøjninger, kalder vi dem. Starte her i en udgangsstilling, eller en armbøjningsstilling, som vi også kalder det. Og så ned på albuerne, og så op igen. Ned på albuerne, op igen. Den er ikke så slem, eller belastende som en armbøjning, eller armhævning, som nogen kalder det. Men det er nemmere, og man kan normalt tage flere. Det er velegnet til kvinder, for eksempel, hvor en armbøjning vil måske være mere velegnet til en fyr, fordi det er lidt svært. Sidste øvelse hedder skulderflies. Læg ned på maven, armene op i toppen, og så ned til lårene hver gang. Her tager man omkring 40, så er man som regel rimelig færdig i skulderblademusklerne. Træner ryg her, op og ned, frem og tilbage. Og det kan gøres som en Tabata 20-10, eller bare hvor man siger, jeg skal bare nå 100, og så nå op til 100 på et bestemt tid, eller så hurtigt som muligt.